her til eftermiddag. Wolfgang Amadeus Mozart. Så vær med fra starten fredag aften. Robinson-ekspeditionen. Det endelige opgør. Sponseres af Se og Hør. Ja. Så I følger? I uger siden om en 43. Valg er udemokratisk. Kære Tiny Toons, jeres film er fuld af finfølelse, mening og hjertevarme. Hvad med at vise en film om folk med store numser?